Fuck, jeg elsker jer, drenge. Ja, det var fandme fedt. Det var godt lige at blive rystet sammen med Benny og sidde på lidt på skødet. Det var fedt at sidde sammen med Benny One. Jeg fik også lige Benny One. Ja, det er jo Benny One. Altså, det er jo YouTube-essensen, det der. Det må man sige. Send ud er jo selvfølgelig